Hvad jeg laver? Jeg er ved at gøre mig klar til at skal spille med Basko på Tønderfestivalen den 27. august. Og det kan godt tage lidt tid, fordi nu er Basko jo altså et band, som er meget, meget smukke. Og det, altså, man skal ligesom være forberedt, og man skal kunne sit shit, altså. Og det kan godt tage lidt tid, både at forberede, hvordan man selv skal se ud, og så øver jeg mig lidt på nogle sange også. Faktisk bliver jeg nødt til at tage til Norge for lige at stirre lidt på et bjerg, for at koncentrere mig og komme helt ned i gear, helt i send, før jeg skal spille med Basko. Og sådan er det hver gang, jeg skal spille med dem. Jeg bliver simpelthen nødt til at, fordi de bare er så fede, så bliver jeg bare nødt til at virkelig at tage mig sammen, altså. Og selvfølgelig, så er det jo bare mega optur at skulle spille på Tønder Festivalen. Jeg glæder mig rigtig meget til at skulle møde en masse gode gamle venner. Og måske nogen, der er fået nogle nye venner. Og måske drikke en lille øl eller to. Det er ligesom familietræf, faktisk. Der er altid en masse gode gamle bekendte. Og en masse fest. Så det skal nok blive sjovt. Og jeg håber da også, at du kommer. Så husk nu, at det er den 27. august. Ja, hvor det er og hvad tid, det ved jeg ligesom ikke. Men det kan du spørge min manager om. Vi ses. Hej hej.